Hej og velkommen til mine fyrværkerirester fra 2016 til 2017. Som I kan se, så har jeg ikke så mange rester, men vi kan lige starte herover. Jeg har et bomberør fra Grand Cru XO sortiment. Jeg har 3 fra Morgana bomberør. Jeg har 4 raketter fra raketsortiment, der hedder Stjerneregn. 3 fra Equator raketsortiment. Så har jeg 4 raketter her, en af de store, en mellem og 2 små fra Dybøl raketsortiment fra Harald Nyborg. Herover har jeg 5 Stevens Glent raketter, og så har jeg 2 raketter herover fra Grand Cru XO også fra tidligere. Herover der har jeg et Thundershot, det store, det 50 mm, og 2 af de små. Jeg har et højtryk batteri, så har jeg nogle heksehyl. Jeg har 2 pakker powerfontæne med superhyl. Jeg har 6 Aalborg hyl, og så har jeg en Sputnik. Som I kan se, så er der ikke super mange rester, og det er også derfor, jeg godt kunne tænke mig at høre, om du har nogen tilbage. Hvis du har nogen tilbage, så kunne jeg rigtig godt tænke mig at købe dem. Der står et telefonnummer, du kan kontakte mig på nede i beskrivelsen. Og så tænker jeg, at vi måske kunne lave sådan en fyrværkerikanal her hos mig, hvor det bare handler om fyrværkeri hele året rundt for alle os entusiaster. Jeg tænker, at det kunne være super spændende. Måske mødes nogle stykker og lave nogle videoer på den måde også. Men ja, hvis det er noget, I kunne tænke jer, sådan en fyrværkerikanal, der handler om fyrværkeri hele året rundt, og ikke bare her i december måned og lidt efter, så smid en like eller en kommentar, så jeg ved, om det er noget, jeg skal begynde på. Men indtil da, så ses.